Introducer det smarte Contour Next One blodsukkerapparat og en ny tidsalder af intelligent diabetesbehandling. Contour Next One-apparatet forbindes trådløst til Contour Diabetes-appen og overfører dine blodsukkerresultater og giver dig mulighed for at registrere din kost, aktiviteter og medicin ved at tilføje billeder, notater og indtale beskeder som hjælp til bedre at forstå sammenhængen i dine resultater. Det er enkelt at anvende. I stedet for håndskrevne dagbøger kan dine data blive trådløst og sikkert gemt på din smartphone eller tablet og i clouden, hvilket med tiden kan tilbyde dig større indsigt i, hvad der påvirker dine blodsukkerresultater. Og selvom du skulle have glemt din telefon, er der ingen grund til bekymring. Contour Next One-apparatet kan gemme op til 800 resultater og bliver synkroniseret med appen, så snart den er inden for rækkevidde. Ønsker du at dele dine resultater med din behandler? Dine mønstre og tendenser kan deles fra din telefon. Rigtig nemt. Og vil du være sikker på at huske, kan du indstille en påmindelse, der husker dig på dine konsultationer. Og den vil endda give dig besked, når dit blodsukkerresultat er under, over eller inden for dit målområde med en farvekode. Denne app vil løbende blive udviklet med nye egenskaber. Så hvis du ønsker exceptionel nøjagtighed fra dit apparat, kombineret med ekstraordinær monitorering af dit blodsukker, så bliv en del af den nye tidsalders intelligente diabetesbehandling og se din diabetes i et nyt lys. Contour Next One-apparatet og Contour Diabetes-app. Din diabetes oplyst.